står jeg med Mikkel Ladefod fra Kroghøjskolen, som derfor har været med til at vinde 2-0 over Søvst. Allerførst, hvad var din oplevelse af kampen? Ja, min oplevelse var, det var en rimelig tæt kamp. Begge hold gik til den, og så var vi bare... Altså, det var sådan tilfældigt, hvem der nok skulle score, fordi jeg synes faktisk, at begge hold spillede rigtig godt. Nu scorer du selv mål til 2-0. Jeg kunne godt tænke mig at høre, hvordan du oplevede situationen. Ja, det var en løsning. Altså, det var en lettelse, fordi at det havde været så tæt en kamp, og så man plukker den 2-0. Så skal jeg også høre, hvad forventer du fortsat i turneringen? Nu var det fjerde runde i dag. Man skal igennem 7 runder her på Fyn. Kan I nå hele vejen til den fynske kredsfinal? Det ved jeg aldrig. Eller vi håber, men jeg ved aldrig. Nej, okay. Jeg skal egentlig bare fortsætte, hvis der er held og lykke.